sætte fingeren på noget som helst. Hvis der er noget, der går galt, så er det vores egen skyld. Den 11. september 2001 var vi nogle stykker, der sad oppe i briferummet i Jægerkorpset og så fjernsyn. Og vi så jo de der surrealistiske billeder af de der passagerfly, der bare pløjede ind i Twin Towers. Umiddelbart så var der ikke nogen, der havde fantasi til at forestille sig, at det skulle få nogen indflydelse på Jægerkorpset og os selv eller noget, men der tog vi gruelige fejl. Fordi 3-4 måneder senere, efter masse forberedelser, møder, folketingsvalg og regeringsskifte, sad der 108 jæger og frøer og støttepersonel ombord på det her kæmpestore C-17 transportfly. Ja, jeg kunne egentlig kun sige, at vi flyver herfra om ganske kort øjeblik, flyver til Ramstein, skifter besætning, og så er det direkte mod Afghanistan. Vi har alt det med, vi skal bruge. Forberedelsen er også blevet brugt til, at vi har fået langt mere med, end vi oprindeligt havde planlagt. Så igen, vi er veludrustet og klar, og der er ingen mangler på materielsiden overhovedet. Det er svært. Nu har vi gået og ventet på det her i lang tid, og det blev udsat, at vi har ventet, og det skal lige fordøjes. Det har jeg 12 timer på vej her i flyveren til lige at fordøje og sige, nu gælder det, og nu er det ikke bare en øvelse, nu kan det blive virkelighed. Der var lidt sommerfugle i maven, for de vidste ikke, hvad egentlig hvad opgaven gik ud på. Situationen ændrede sig hele tiden, så det vi havde forberedt den ene dag, det blev ændret den næste dag. Men vi var forberedt på alt. Vi havde faldskærme, ski, køretøj, vi havde stort set det hele med, for der var jo rigeligt plads i det her kæmpe store transportfly. Men selvom der var sommerfugle i maven, så var der også ro på, fordi jeg vidste, hvad jægerne og frøerne stod for, og jeg vidste, at den opgave skulle vi nok klare. De der uforudsete, uforberedte, det er jo lige det, man kan bruge jægerne og frøerne til. De kan jo hurtigt reagere og handle på det grundlag, de nu finder ud af. Så vi var stolte, vi var glade, for det var nu, vi skulle vise vores værd. Og det var vi alle simpelthen opsat på. Det var nu, det var vores tid nu. Så vi kommer derned og får etableret lejren og starter træning og klimatilvænning og hvad ved jeg. Så sker der bare det, at der går uge efter uge, uden vi får nogen opgave. Og det der skrækscenarie med, at vi kom ud og ikke fik nogen opgave, og så blev taget hjem igen, det begynder at blive mere og mere tydeligt for os, at det var måske nok en mulighed. Så vi rapporterer selvfølgelig den her uheldige situation hjem til Danmark. Og jeg ved, for jeg snakker med dem derhjemme, at det blev lagt et voldsomt pres på amerikanerne via den amerikanske ambassade. Og de sagde egentlig kort til dem, enten bruger I dem, eller også så tager vi dem hjem. Og det var jo en politisk fadæse, hvis det var tilfældet. I mellemtiden, mens vi gik og ventede, havde vi forberedt en opgave mod en højstående Taliban-leder. Efterretninger viste, at han ville være et af tre steder, når han var nede i området. Så vi lavede en grundig forberedelse, luftfoto, billeder, små terrænbord og øvede, hvordan vi skulle løse de der tre opgaver, afhængig af, hvor han nu var. Så lige pludselig en aften kommer min operationsofficer til mig og siger, chef, ved du hvad, amerikanerne, de er ved at forberede en indsendelse mod ham, den højtstående Taliban-leder, som egentlig var vores opgave. Har du hørt noget om det? Nej, det har jeg sgu ikke. Så vi hopper op i køretøj, suser op til hovedkvarteret, og ganske rigtigt, da vi kommer derop, der er amerikanske Navy SEALs, de er ved at briefe helikopterbesætninger på en indsendelse mod den højtstående Taliban-leder. Han er på hjul, altså han er i køretøjer. Der er en drone henover, der har fanget ham, den følger ham. Og det er så nu den sådan tidskritisk. Nu skal der ske noget inden for den næste time. Og jeg kommer derop og ser det der scenarie. Robert Howard, som var kommanderen, ser, kommer ind. Kan egentlig godt læse mit kop på, at jeg ligesom siger, hvad søren sker der her? Det var egentlig vores mål og vores opgave. Det mindste, de kunne have gjort, det var at spørge, om vi kunne løse den opgave. Så jeg sætter mig ned i hjørnet og ser lidt mopse ud. Og så sker der det utroligt. Lige pludselig siger Robert Howard, stop briefingen til piloterne, går ud, han skal lige lave et opkald, går ud af briefingrummet, ind på sit kontor, så går der vel 2 minutter, så kommer han ud og siger, stop, danskerne har opgaven, rede til at flyve afsted herfra om 40 minutter. Jeg tænker, F, og så de næste tre, hvad sker der her? Vi kigger på en anden Morten, jeg tænker, hvad delen har han røget ind på det der kontor, og hvad sker der her? Men jeg vidste godt, efter lige at have sundt mig lidt over overraskelsen, at det var lidt af en test det her. Hvis vi sagde nej til den her opgave, så kunne han trygt melde hjem til myndighederne i USA. Danskerne fik mulighed for at få en opgave, og de sagde nej, så I kan godt stoppe det der pres på os. Så Morten og jeg, vi kigger på hinanden,
laver en hurtig opgaveanalyse. Det er mørkt, det er til fordel for os. Vi har 2 Apache-helikopter, der støtter. Vi har danske specialstyrker, vi har overraskelse på vores side. Så vi siger, jeg tror det var til Robert Havre, store overraskelse, siger, den er vi med på. 40 minutter senere, efter vi har sagt gå, der sidder der et antal jægere ombord på 2 helikopter ud og løser den her mission. Den der professionalisme, parathed til at løse opgaven, villighed til at løse en opgave med et kort tidshorisont, og den måde, den blev løst på, gjorde, at vi blev utroligt velanset blandt amerikanerne. Vi var villige til at løse en opgave, som jeg tror hovedparten af andre nationer havde sagt nej til. Men jeg vidste, at hvis vi havde sagt nej, så havde vi fået skudt den i skolen. Ja, ja. Så vi kommer hjem efter en fantastisk mission for begge enheder. Så sker det jo det, at lige pludselig får jeg besked om, at enheden, der var med i den taskforce Kebra, som den taskforce, som vi indgik i hed, er blevet tildelt Presidential Unit Citation. Og der er en ceremoni over i San Diego, hvor selveste George Bush vil komme og overrække den. Jeg tænker, kan det være rigtigt? Men jeg får lov til at tage det over. Tager det over ganske rigtigt. Vi står alle sammen samlet. Og Air Force One, den lander og indtræder, George Bush siger et par ord, og så får man det der præsidentielle håndtryk. Altså, det var sgu stort. Det var en fin afslutning for mig på den her mission.